Skrot er en værdifuld handelsvare, men mængden af skrot falder på grund af krise og ændrede produktionsmetoder. Men trods det har Espersen og Søn i Skive formået at øge omsætningen. Her kommer Fast Arbejde. Programmet Fast Arbejde præsenteres i samarbejde med NetIP. ...30.000 ton skrot. Så meget blev der i 2012 leveret hos Espersen og Søn i Skive. Køb, brug, smid væk. Sådan er det hele tiden. Altså, der er meget mere omdrejninger i det, men man gemmer jo ikke sine brødrester og prøver på at reparere den, når den ikke kan længere. Og det er. Har du lidt jern med? Både private og virksomheder kan aflevere deres skrot hos Espersen. I 80'erne der var det meget støbejerns landbrugsmaskiner og støbejernsmaskiner fra tekstilindustri og sådan noget, som vi håndterede og knuste og solgte videre bagefter. Og det er det jo ikke i dag. I dag er jo ikke ret meget, der er lavet af støbejern. Det meste af det, vi håndterer i dag, det er jo pladejern. Det er faktisk fint, hvis du rammer over der i den stak, der er lige der. Man har en masse kontakt med kunder. Det er både være så professionelle, det kan være private. Jamen folk de kommer med nogle gange med 4 kilo, og andre gange med 25 tons. Her har vi medbragt 2 poser med aluminiumsdåser, som skal vejes. Hvad siger du? Der er 2 kilo. Sådan en gang dåser der, hvad er de værd sådan i handel og vandel? Det går ind på kontoret, og det er ingenting, og man kan ikke nå det prisen. Alt skrot fra private sorteres i en mindre hal, hvor Niels Tinggaard tager imod. Det passer mig fint, jeg har ikke noget imod det. Så jeg kan passe mig selv herude. Har du travlt tit? En gang imellem bliver jeg meget travlt. I en periode, så er det let. Lidt stille i dag, eller hvad? Ja, det må stille i dag, for nu har jeg købt skib af. Når der kommer skrot ind, skal der også skrot ud. Netop denne dag køres der skib, som det kaldes i branchen. Jernskrot i mega mængder læsses og køres til havnen fra morgen til aften. Det er jo noget hektisk, men det skal jo gå. Så er der ikke så mange pauser, eller hvordan? Nej, der er ingen. Vi bliver ved, indtil vi er færdige. I dag der bliver det nok til 10-12 gange ned på havn. Så du er holdt op med at tælle? Ja, det bliver man hurtigt træt af. Kun 6-8 gange om året køres der skrot til skib. Hej Finn. På netop de dage finder man Torben Smedegaard på vej rundt med rundstykker og sodavand. Det er kun, når vi fylder skib, så kører de jo hele tiden. Så skal de forkæles lidt? Ja, så skal de forkæles. Det er sådan lidt en god dag, når vi kommer af med en masse tons på en gang. Torben Smedegaard kører selv en tur på havnen flere gange om dagen. Jamen det gør jeg dels for at holde øje med, at det skrot, vi læser, det er, at kvaliteten er okay. Og der kan være forskellige ting og sager i, som vi ikke har fået sorteret fra hjemme på pladsen. Går lige og holder øje med, om det er i orden, og taler lidt med skipper op og se, hvordan lasten ser ud i skibet. Her finder Torben Smedegaard nogle tomme metalbeholdere, der helst ikke må komme med til omsmeltning. Der kan være en lille smule kondensvand inde i sådan en lukket beholder, og når den kommer ned i det flydende jern på 1300 grader, så eksploderer det simpelthen. Hvad sker der ved det så? Jamen, så de mennesker, der er rundt omkring, de kan jo forbrænde sig. Så det er sikkerhedsmæssige årsager, at det bliver sorteret fra. Ravn, havde du kun jern med? Ja. Hjemme på kontoret har de travlt, når der kører skrot til skibet. Bilerne kører uafbrudt på vægten, som bliver kontrolleret fra kontoret. Nu har jeg jo Kasper hjemme, så han tager jo en del af det. Men ellers så, før han kom til, der stod jeg jo bare hele dagen fra klokken 8 til klokken 4. Så hvor mange læs han tæller i dem? Hvor mange gange kører I? Det ved jeg faktisk ikke. Det tror jeg, Thomas han har mere styr på, men det er mange gange. Det er det. Nu skal ham her lige have sådan en vejsæde her. I maj 2011 blev Espersen og Søn overtaget af det tyske TSR Recycling. Men navnet Åge Espersen og Søn er bevaret. Vi skal ikke til at ændre vores navn og til at hedde noget nyt og noget andet og noget smart. Vi hedder stadigvæk Åge Espersen og Søn, sådan så landmanden han kan huske at køre det rigtige sted hen. Og det er jo med den gamle stamme af medarbejdere her på pladsen, og der er ikke noget til hinder for, at vi kører videre på nøjagtig samme måde. Folk bliver behandlet lige så godt, som de altid har. På pladsen er det driftlederen, der holder styr på bunkerne.
Jamen bondejern, det er jo typisk det jern, der kommer ud fra landmændene, som næsten altid er rigtig godt svært jern. Det er lidt nørdet, men man hører tit, det er et godt læs bondejern, det der, inde på kontoret. Og så kludejern, det kan kludejern, vi måske gå hen og se, hvad det er simpelthen skrædderformateriale. Og som I kan se, så har vi parasoller, vi har noget fra et gammelt bilvaskeanlæg, og sådan på en rigtig vindfyldt dag, så kan det sådan se ud som om, at det er kludet det hele. Og derfor så kalder man det kludejern. Jamen samfundet har jo ændret sig ændret sig hele tiden, men i hvert fald inden for de sidste 10 år, der kan vi jo se, at mange af de ting, som kommer sejlen til Europa i containere fra Asien, billige ting og sager, det betyder, at skrottet får jo en anden struktur, og den type skrot bliver tyndere og mere simpel. Det er billigere varer. I dag er skrotbranchen lovreguleret, både hvad angår miljø, men også økonomisk. Torben Smedegaard er vokset op med både en bedstefar og en far, der handlede med skrot. Og han kan huske dengang, der var noget, der hed en Karl Stikker-metode. Da jeg var dreng, der havde skrothandleren, han havde jo altid sådan en Karl Stikker harmonika med tegnebog, helt fuld af kontanter. Så det var den måde, man handlede på. Og i min bedstefars tid, når der skulle gøres op, når året var omme, og han skulle til revisor, så kiggede han jo ned i hans punkt, og det, der lå dernede, det var jo overskuddet for det år. Fordi hvis der havde været større overskud, så må der også have været flere penge. Og havde han brugt dem, så var det ikke overskud. Det var egentlig ret simpelt. Der findes ingen uddannelse i at være skrothandler, men forståelse for handel og købmandskab er en fordel. Det skrot, der kommer ind, skal helst sælges så godt som muligt. Vi skal have det delt op, sådan at vi laver den bedste sortering, sådan at den vare, vi sender afsted til f.eks. støberier, at den er i orden. Og vi skal selvfølgelig tjene mest muligt på det, og det betyder, at vi sorterer det op. Vi raffinerer varen, vi gør den bedre. Kunderne kommer ikke af sig selv, derfor har Espersen ansat en indkøber, der skal finde mere skrot til butikken. Altså de skrothandlere, som selv samler jernet fra, de kommer her til os med skrotte, men vi har også nogle container til at stå ude ved forskellige firmaer. Og de firmaer, de læser så deres skrot ned i vores container, og så ringer de til os, og så Sanne, hun sørger for, at det bliver hentet med vores lastbiler. Hvad fordel er der ved det? Altså skrottet, det er jo meget mere rent. Altså det er jo typisk fra produktion af, så det er altså nye materialer. I den store klipper sidder maskinføreren fra klokken 6 om morgenen. Han er den første, der møder på pladsen. Det er en fin job. Det er en, der passer sig selv. Hvad går det ud på? Det er for at køre det ud igennem det, de vil gerne have. Ny jern og HMS og så hvor her formmateriale. Men den maskine, du sidder i her, hvad er det egentlig for en maskine? Det er en klipper. Den klipper det hele i småstykker, ligesom jeg vil have i størrelse. Så når du tager kranen der og fylder ned, så klemmer du det først? Jeg fylder op i en multer, og så smider jeg ned i graven. Så klemmer jeg det hele sammen, som de vil have det. Selvom bunkerne vokser hos Espersen, så falder mængden af skrot på landsplan. Jamen industriproduktionen i Danmark, den er faldende, og har været det siden 2007-2008. Og det bliver ved. Produktionen trækker, i hvert fald i de næste mange år, trækker væk fra Europa. Inden vi går hjem, skal vi lige have afregnet de 2 kilo sodavandsdåser. Og du får en kvittering og 7 kroner.